Ja, det kan da måske se underligt ud, at jeg har parkeret bilen sådan der. Men det er nogle gange det, jeg har lyst til. Og det skal jeg have lov til. Fordi det, han gør den simpelthen ren, imens den ligger nede på siden. Det er fandme månedens medarbejder, der er skud ud til ham. Månedens medarbejder. Ladies and gentlemen, velkommen tilbage til Car for Sale Stimulator, hvor vi har en challenge for dagen, som vi skal ramme. Det vi skal i dag, vi skal købe alle bilerne på CarMarket. Vi tjekker lige, om vi har nogle regninger. Bum, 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 bum. Den skal lige load her. Bum, det har vi ikke. Så vi har 1,1 millioner. Vi har en Dodge Pickup her. Vi købte den for 14.500. Vi har brugt over 7.000 på reparationer. Jamen, hold kæft, så skrald. Vi har brugt, jeg ved ikke hvor meget. Det, og det vil sige, sådan var den altså ikke fra start af, den her Dodge. Men det er fordi, at jeg har simpelthen kommet til at smadre den lidt. Det her, det er jo min direktørbil. Det er min slæde, som jeg kører rundt i som CEO of Boy Toys, okay? Og jeg kan godt se, at den har sgu fået nogle skrammer, men det er fordi, den er simpelthen ikke til at holde på vejen. Den er ikke bare drifter, den laver kraften med backflips og flikflaks konstant, som om det var sådan en gymnastisk OL-konkurrence. Så den er tough at køre i. Men prøv lige at se her. Vi har købt lækkert hækketing her. Bum, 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 bum. Men ved I hvad? I sidste afsnit købte vi også et hus. What? Very nice. Og jeg tror faktisk, det er noget med, at man kan købe alt muligt crazy her. Når jeg har sengen her, så kan man købe nye sengen. Åh, 10k for sådan en monsterseng der i vores nye hus. Ude design her, der kan vi også... Okay, rødt tag på, det ser da røvfedt ud. Det kan jeg godt lide. Hvad med væggene? Det skal være sådan en træagtig sommerhus. Det kunne vi måske godt. Jeg kan godt lide det der. Ja, og så der indenfor, der kan vi også få den helt store flyder her. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Bum. Hold da ferie, hvad er det her? Nå, det er tv-bord. Åh, det stilede det der. Og hvad er det her? Det er større tv-møbel. Jamen, vi bruger bare vold mange penge på det hus her. Men det kan noget. Det helt store skab her. Bum. Oh my god, det bliver opgraderet for sindssygt, det hus her. Alright, så vi har lige bøffet vores hus lidt op. Vi har stort set opgraderet alt, som der kan opgraderes. Det vi bare mangler nu, det er simpelthen nogle flere penge. For der kommer en ny bil i spillet her lige om et par dage, og det har jeg brug for i mit liv. Den her nye bil, der kommer i spillet. Og så bare to dage efter, der kommer der et helt nyt office system, som er virkelig cool. Det vil sige, der kommer et helt nyt system til kontoret og leveling systemet. Altså det her halløj, sådan et eller andet. Jeg ved sgu ikke helt, hvad det er for noget, men jeg glæder mig sygt meget til at se, hvad det er for noget. For vi følger spillet meget detaljeret. Det her, det er altså mit hus. Det er mit soveværelse. Prøv lige at se, som vi har fået upgradet det. Det er jo helt lækker lavet sovs, det her. Helt lækker lavet sovs. Men vi har en kunde i butikken. Så ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Like videoen. Og så lad os lige sidde og hygge lidt. I sådan et in-between afsnit, vil jeg kalde det. Det er lidt ligesom, når man ser Netflix, og så bliver man færdig med en serie, og man ved ikke, hvilken serie man skal begynde på. Så er man in-between series. Man ved ikke sådan helt, hvad, altså skal jeg begynde på en ny serie? Skal jeg lige holde en pause? Hvad skal jeg? Jeg føler også, vi er in-between med det her afsnit, fordi at det er sådan, vi er kommet til endgamet, og der kommer lige om lidt en ret stor opdatering. Så hvad gør vi? Så den laver vi bare lige sådan et hyggeafsnit her, eller hvad gør vi? Og det er det, vi gør. Og så alligevel, jeg skal heller ikke underspille det. Det er jo ikke fordi, det her det er et lortafsnit. Det er det jo absolut ikke. Det er jo et afsnit, hvor vi skal forsøge at købe hele CarMarket. Hvilket jeg faktisk ikke er sikker på, at vi har penge til at gøre. Men ikke desto mindre, så vil vi i hvert fald prøve det. Så lad os prøve at sove på vores computerbord her. Og så kalde det en dag. Og så må vi lige se, hvad der sker. Og hvad der... Hello. Next day. The auction is open today. Okay. Det er faktisk et glimrende sted, hvor vi lige kan lave lidt penge. Vi kan lave lidt... Er det en Toyota Avensis? Er den til salg? Hvad vil du have for sådan en satan? 32.000! Prøv at høre. 27.000, og så kan du få et spark lige i dit mellemtje. Okay? Congratulations, the car is yours. Fedt, mand. Så hvis bare man tror dem lidt, så kan man sagtens få sådan en bil her. Så vi tager det 10XP, og så går vi lige videre rundt i nabolaget. Og så skulle alt være ganske godt. Der står, auktionen begynder 5 p.m. Altså for 2,5 timer siden. Det giver ingen mening. Hvad fanden snakker de om? Det kan da ikke umuligt passe. Den er faktisk meget stilet, den bil her. Og det er også Toyota Avensisen. Men den har samme farve, som sæderne har indvendigt. Men igen, vi vil altså ikke give de over 30 på de her Avensiser her. Trying to provoke me? Nej, jeg prøver da bare at få en god pris. Jeg prøver da overhovedet ikke at provokere dig. You made a really good choice. Ja, du lavede good choice ved at stoppe med at være så pisse irriterende at høre på, mand. Ej, det er godt nok en fin bil.
hvis man skal i hvert fald til en skrothandler og vil have 5.000 for at skrotte ens bil. Ellers ikke så meget. Okay. Har vi ellers noget, vi gider? Er det den tredje Avensis? Er det helt seriøst det? Er det også en Avensis? Bare med almindelige sæder i? Nej, det er MG5'eren. De er faktisk... dem kan man faktisk sælge for gode penge. Dem har jeg lavet mange penge på her. Hvis man kan få dem til lige over 50, ikke også? Ej, okay, vi fik den til 49. Det er fandme en billig MG. Altså, der er man med nogle penge at tjene på dem. Jeg tror godt, man kan sælge dem for 80 eller sådan noget. Så, a lot of money coming my way. Alright. Så vi har sendt nogle biler hen på kontoret. Kæft, det er et kæmpe hus. Jeg gad godt, at man kan købe større og finere hus. Prøv at overveje at bo i et hus med sådan første sal også. Det som jeg gør i virkeligheden. Det er sgu da meget sejt. Men altså igen, det er et alfa-spil. Det er under udvikling. Og vi er here for it. Vi venter på, at der kommer flere updates. Og så kører det bare. Men igen, vi har jo heller ikke ret mange penge. Vi har kun en mil. Ja, det er meget i forhold til, hvad vi startede med. Men det er ikke meget, hvis vi kunne tænke os at fylde hele vores car dealership op med biler. For jeg har faktisk en lille drøm. I dag skal vi prøve at købe hele car market, se om vi har råd til det. Men jeg har faktisk en lille drøm om at få lavet en video, hvor vi fylder vores bilforhandler op. Altså fylder den helt op med rides. Bare Lambo, Tesla, Audi R8, LaFerrari. Alle de der fedeste biler, der er i spillet. Hvis vi kunne fylde hele... Det er fedt, vi har fået de her tow truck pladser, ikke? Hvis vi kunne fylde hele vores car lot op, jeg tror virkelig, der kan være mange. Skal vi egentlig lige prøve at tælle? For der kan virkelig være mange. Og jeg elsker interiøret i dem her. Hov, der var en hæk. Jeg håber, I har liked videoen, ladies and gentlemen. Så hygger vi. Så hvis vi prøver sådan at tælle sådan rimeligt, vi kan godt bare sådan cirka se, hvor mange biler der kan være. Der skal også lige være lidt luft. Det skal se ordentligt ud. Det skal være sådan en rigtig bilhandel. Her kommer de to Avensis'er med soltag og det hele. Det er, jeg elsker de der cognac-farvede sæder. Det er jeg virkelig en sucker for. Jeg er virkelig en sucker for cognac-farvede sæder. Det ser så eksklusivt ud. Det ser dyrt ud. Det ser ud som om, at du er medlem af en golfklub i Florida, og du har en butler og sådan noget. Er det her ikke sådan en rimelig afstand mellem bilerne? Sådan der synes jeg, de skal stå. Ja. Og så tager vi det. Fordi så kan vi godt sådan begynde at tælle cirka, hvor mange biler kan der være. Jeg tror umiddelbart ikke, jeg vil have nogen i midten. Ved vi det? Jeg tror altså ikke, vi vil have nogen i... Jeg tror, at de alle sammen skal stå til siden. Man kunne selvfølgelig godt lave en række i midten. Ej, det ser dumt ud. Var det ikke meget godt ramt, det der? Eller hvad? Skal den lige have lidt mere plads? Jeg skal i hvert fald lige lidt fremad, hvis det skulle se rigtig godt ud. Men hvis vi prøver at tælle her, 1, 2, 3 også, så kunne der vel stå 4, 5, 6, 7, 8, 9 biler, tror jeg godt, der kan være her. Så det er alligevel 18 biler. Hvis så vi prøver at bygge en car dealership op, som kun har sådan, altså det er jo de penge, jeg gerne vil have, hvis vi bygger et car dealership op, som kun har de der sådan Audi R8, Ferrari, Lambo, ikke også? Så kan jeg godt se, så det er nok en 16-18 biler. Hvis så de er en halv million hver stykket, så kan jeg også godt se, så skal vi have... Jamen, så skal vi have 8-9 millioner dollars. Hvilket vil sige, altså så er vi altså kun en ud af... Jamen, vi er en 9. del af vejen, så vi har 1 million ud af de 9, vi skal have. Så jeg kan også se, hvis man skal have sådan en rigtig blæret car dealership, for jeg har set nogle screenshots fra folk, som virkelig altså bare har gjort det godt. Jeg tror, du er herinde i fællesskabshoppen. Der er der jo sådan en screenshot fra community. Jeg har lagt mærke til, at der er virkelig mange russere, der spiller spillet. Det er sådan helt åndssvagt. Men jeg har set sådan nogle... What? Wow. What? Hvordan fanden har han gjort det? Han har 18 millioner et eller andet rubler eller noget. Er det alle sammen Porsche? Kan man få... Nå, han har simpelthen lavet lyset på dem i forskellige farver. Det ligner jo et juletræ, det her. Wow, det er en fed shop, det her, mand. I kan se, det er noget af det, som folk gør. Altså, de er sgu mega gode til at lave alt muligt grineren. Og det er sådan en eller anden guide sat ud, så han har uploadet. Det er nok, hvor meget man sådan kan tjene på dem, eller sådan et eller andet. Ja. Top bargain.
Ja, det er en guide omkring biler, så der er jo nok lidt noget fællesskab. Kan man egentlig gå ind på værksted? Findes der mods? Det kunne være sindssygt. Det tror jeg ikke, der gør. Hov. Car. Altså, hvis der rent faktisk fandtes mods, det ville jo være for sindssygt. Det er som om, den gik ud af spillet nu. Hvad hvis jeg trykker herinde? Diskussioner. Eller er der ikke et værksted herinde? Butiksside? Og så fællesskabsside, ikke? Car for sale, nipulator. Det er sgu da ikke sikkert, der er. Vil du ikke stoppe med dit musik? Jeg er faktisk sådan lidt i tvivl. Hvor fanden er det nu, man gør det? Så hvis jeg går ind her, og så fællesskabshop, så burde der jo være et værksted her et eller andet sted. Nyheder, guide, broadcast. Det tror jeg sgu ikke, der er. Er vi ikke enige? Fordi hvis jeg går ind i værkstedet for eksempel Planet Zoo, og så ligger værkstedet bare her på forsiden. Okay, så det er der slet ikke. Okay, så, så man kan ikke modde og den slags. Endnu i hvert fald. Fordi det her spil, det ville jo være fantastisk med modding. Hold kæft, det ville være fedt. Altså, hvad communityet ikke kunne skabe. Også fordi grafikken er jo ikke så vanvittig. Det er jo ikke sådan noget helt sygt nørdet noget. Så hvad communityet ikke kunne skabe sådan af hus og garager og biler. Altså især forskellige biler og sådan noget. Det ville være fantastisk. Nå, vi har de her tre biler. Vi burde egentlig lige komme af med dem inden auktionen, tænker jeg. Bum. Det var ikke et særlig godt billede. Jeg tror også lige, vi skal have slettet de billeder, vi har. Bum. Det gemmer vi. Så har vi en Avensis i den farve, og en Avensis i den farve. Det tænker jeg, vi kører med. Vi kan sgu nok ikke nå at få det solgt, fordi jeg lige skulle ind og kigge på nogle ting. Vi kan nok ikke nå at få det solgt inden auktionen, men det vil virkelig hjælpe os. Så her er den hvide Avensis. Bum. Virkelig fedt, vi har fået det her skill, hvor vi kan se den høje pris inden. Jeg plejer sådan at sætte den lige her omkring det orange, sådan lige begyndelsen af det orange her, som er high price. Og så lader jeg dem byde den ned. Så det gør vi også her, vi sætter også ind til 58, sådan lige i starten af det orange. Og prøv at se her, MG'eren her, den fik vi for under 50. Jamen prøv lige at se, den kan sælges for 89, det er det allerhøjeste. Vi sætter den til 85, og så kan de byde den lidt ned. Det er det, jeg mener, sådan en MG, det er altså næsten dobbelt op, hvis du er heldig. Jeg fik den til 49, så jeg skal sælge den til 98. Det kan jeg ikke, men jeg tror godt, jeg kan sælge den for omkring de 90. Det er altså rimelig sindssygt. Der er kun en time til auktionen starter, så jeg er bange for... Ej, okay, der kom... Vi kan nok lige nå en kunde. What? Despawnede hun lige. Jeg så hende, skulle da også gå ind. Nej, hvor sygt, hun despawnede. Der står også, customer in the office. Hun despawnede. Eller hun... Jeg ved, om jeg sådan kan se hende. Kan jeg sådan prøve at se, om jeg kan finde hende. Hun burde stå her et eller andet sted. Næh. Nå, nu kommer der alligevel en ny. Jeg har lige præcis... Wow, nu kommer der virkelig mange. Hvorfor en kigger du på? 58.000 for den ene Avensis. Hvorfor en af dem er, at du kigger på den hvide? 49. Okay, bro, det er faktisk i orden. Fordi jeg vil rigtig gerne bare hjem med dem her. Fordi auktionen starter nu. Auktionen starter nu. Den anden Avensis. Hurtig bud 46. Fint nok. MG'en her. MG'en, den vil jeg rent faktisk gerne bare lige have lidt penge for. 85. Hvad byder du den ned i? 65. Nej, så er det faktisk... så er det nej tak. 5 minutter til den starter. 4 minutter, 3 minutter. Vi skal heller ikke sælge bare for at sælge, altså. 65, altså jeg vil rigtig gerne have 85 eller 5 stykker. Ej, nej, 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 hvis det... Ej, nej, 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 kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ej, det er vist ikke noget mega dyrt, det der. Så plejer der at være det der konfetti, ikke? Okay, der er sandwiches og baguette. Baguette. Jeg byder. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en Skoda Octavia. Jeg byder, jeg skal bare have den. Fordi jo flere biler vi lige kan flippe her, inden der er... Jeg tror, der er carmarket i morgen. Så vi skal have så meget bankbog som muligt. Vi har allerede tjent penge her, fordi når vi får solgt MG'en, så kommer vi næsten på 1,2 millioner. Så vi har allerede lavet nogle penge her, så det er rigtig lækkert. Det er den Skoda Octavia. Den køber vi bare. Det skal jeg bare bede om. Jeg havde faktisk ikke engang malet eller fyldt dem der op med bænder. De der biler der, det kan sgu da være, jeg skulle have gjort det, så kunne jeg da nok have fået noget mere for dem. Okay. Så vi byder 30k for den her Skoda Octavia. Det er fint, det er fint. Åh, der er konfetti og alt muligt her. Åh, det er Mazdaen. Hvad er det nu, den hedder i virkeligheden? Hvad er det nu, den hedder? Den her, den kommer også op i en halv mil. Man kan bare se, når der er det her lilla lys, stjerneglimmer og sådan konfetti, så er det en af de the big boys. Så skal man have respekt. Det er the big boys. Wow! Er de allerede ved at stoppe med at byde på den?
Jeg var lige ved ikke at nå det. Wow, okay. Jeg tror den nåede op i en halv mil. Jeg tror, det er en billig Mazda, det der. Der er BMW Coupé'en. den kunne faktisk godt være farlig at byde på. Jeg kan se et scenarie, hvor det ville være farligt at byde på BMW'en. Det er fordi BMW'en, den løber nok nemt op i 90.000 eller sådan noget. Der omkring 85-90.000. Det vil sige, at jeg ender på lige over en halv mil. Og hvis nu, at der skulle komme en superbil til sidst, det tror jeg ikke, fordi der har allerede været en. Men hvis der skulle komme en superbil, så kunne jeg godt komme i en situation, hvor jeg lige nøjagtigt ikke har råd til at købe den, fordi vi købte bimmeren. Jeg har bare sådan dårlig, jeg har sådan en dårlig fornemmelse i maven. Ladies and gentlemen, like videoen. Og så går jeg fandme efter den her bimmer her. Der, 90.000, det var det jeg sagde. Men jeg vil helst ikke. Nej, jeg kan ikke give 100. Nej, den bliver ved, jeg sagde det jo. Jeg sagde jo, at den nemt kunne blive budt op omkring de der 90 plus. Det er en mega. Ej, det synes jeg faktisk, nu begynder den faktisk at blive rigtig, rigtig dyr, den her coupé. Jamen, 96, vi tager den, 96, men så heller ikke mere. Nu er vi på 546, og der kom ikke nogen superbil, sådan. Jeg ved, om der kun kan være en. Den her Chevy gider jeg faktisk ikke engang. Her gør jeg det. Så skulle det da godt nok bare være for XP'en. Nå, du bliver der. Det var ædme også sent, den lå af auktionen. Men prøv lige at se den der Mazda der, det er så lækkert. Ja, vi er jo 45 ud af 300 XP, der er lang tid. Prøv at se, Johnny Gade. Det kunne faktisk være sjovt at købe alle bilerne til auktion. Oh, crashed spillet lige. Wow, nej, det loaded bare. Hold op. Jeg skulle lige så sige, jeg håber det ikke, det crasher. Det vil jeg faktisk sige, en kæmpe positiv ting ved spillet. Jeg tror ikke, jeg har prøvet en eneste gang, at det er crashed, og jeg har mistet min sådan save file og sådan noget. Der kører det fandme bare. Altså, ja, det har jeg slet ikke prøvet. Der er simpelthen stadigvæk kunder her. Nå, men det er sgu da lige før, jeg kan nå at sælge den MG her. Åh, med mindre de går ud. Hvis de har stået for lang tid og vente, så går de ud. Kan jeg tage dem igennem hækken? Nej, det kan jeg ikke! No, please, ikke gå. Nej, den går den ind. Jeg skal sælge den hurtigt her, ellers så går han. 85, hvad vil du give? 68. Jamen, så kan du lige så godt bare gå. Jeg skal 75, det er smertegrænsen. Fordi jeg ved, at jeg kan få 80, hvis jeg virkelig venter. Ja, tak. Jeg tror godt, jeg kan få 80, hvis jeg virkelig venter. Hold kæft, den er fed, den der. Men hvad er det lige præcis? Hvad er det nu lige, det er? Det er lige før, at hvis vi sådan åbner et nyt vindue her, så kan vi trække den her Mazda CX-60 MX-5. Hvad fanden er det, de hedder? Mazda X MX Fastest Mazda. Fastest Mazda. Det her, det er de 10 hurtigste Mazda'er of all time. RX-8. Kunne det være sådan en? Hvad var den hed? Her i spillet. Den hedder X-7. RX-8. Men det ligner ikke sådan en, gør det? Eller gør det? Sådan der ser den ud. Det er ikke den der i hvert fald. Det er heller ikke den der. Det kunne godt være den der. MX-5'eren. Der! RX-7, det er den der. Den er sat med fed. Nå, det er en klassiker. Er det? Ja, den er fra 96. Det er en RX-7, var det ikke det, den hed? RX-7, jo. Nå, det er en klassiker. Det så jeg slet ikke, den er fra 96. Den er så kun gået 5.000. Det synes jeg er godt gået på sådan lige under 30 år. Det er godt gået. Det er godt nok ikke meget, de har brugt den. Lad os lige fyre noget brændstof på dem. Jeg synes eddermame, det er sjældent, at de skal repareres, når de har været til auktion. Men den er altså 16% damage. Hvad sker der for det? 0%. Er det fordi, det er en veteranbil? Fordi at jeg synes, prøv at se, 0 damage. Jeg synes altid, når de har været til auktion, at så er de altså i stand. Det synes jeg faktisk er lidt vildt. Nå. Hvad er det egentlig for en, jeg kører i nu? Er det coupéen? Er det BIM? Nej, det er det ikke. Det er sgu da Octavian. Ja, bare fordi det er aften, så kan vi jo stadigvæk godt lige arbejde lidt på vores setup her. Og ham der, vores hjemløse medarbejder, han er her altså også, selvom det er mørkt. Åh, den lyder ond.
Den lyder ond nok. Den lyder sgu da ond nok. Bum. Lige lidt mere. Ja, der er omkring. Det er fint. Vi kunne... What? Det kunne jeg slet ikke lige vurdere. Jeg kunne da sagtens køre meget længere tilbage, hvis jeg ville. Men det er måske godt nok, at de bliver trukket lidt ud, for ellers så bliver der også bare virkelig meget plads her i midten. Det var sygt om der havde lavet det som sådan et juletræ. Hvor der bare sådan var forskellige lys under bilerne. Det er selvfølgelig også et billede, man skal tage om aftenen, så ser det virkelig godt ud. Det her, det var BMW Coupé'en, ikke? Jo. Det er altså også en fed bil. Det er en af de nyere. Det er faktisk den nyeste. Den og så en Golf, tror jeg, der blev tilføjet samtidig. Men I kan godt se, at der skal eddermame noget kapital til, hvis man skal fylde den her parkeringsplads op, ikke også? Der er eddermame noget kapital til, hvis man skal fylde bilerne op. I hvert fald godt, hvis det skal være sådan noget i samme standard som Mazdaen. Så skal der eddermame nogle penge til. Jeg burde lige få den her repareret. Det burde jeg altså. Burde jeg tage billeder af dem nu? Hvad hvis man... jeg kan vel egentlig godt gå ind i dem og så tænde lyset. Kan jeg ikke det? Tænde lyset, hop ud af dem. Jo, nemlig. Det er da meget sejt. Det er da egentlig meget cool. Det er sgu da egentlig meget sejt. Åh, prøv at se lygterne på BMW'en. Der kan man også se, de er lidt mere moderne. Det ser da meget godt ud, der. Der er Mazdaen. Bad boy Mazda. Åh, det er sgu da den her, der er BMW'en. Hvorfor ser lygterne så meget federe ud på Skoda'en? Det er det sgu forestille at være luksusbilen. Anyways, lad os bare kigge på det. Jeg tænker, vi lige sætter prisen, og så kan vi ramme coin. Her er Skoda Octavia'en. Det var den der. Hvad er den høje end? 54 er det aller højeste. Vi gav 30. At den har fandme ikke... Den har ikke været sådan mega billig. Åh, så alligevel. Den laveste pris, den her Price Finder har registreret, det er 29. Vi fik den til 30, så vi har faktisk fået den ret billigt. Så vi sætter den sådan i starten af det orange, hvilket er 50.000. Så tjener, hvis vi kan sælge den for det, så tjener vi alligevel også 20. Så er der coupéen, den gav vi 96.000 for, som faktisk næsten er ved at nærme sig, altså lige heroppe. Vi vil jo helst være hernede, hvor det er low price. Men vi er lige ved at bevæge os op her i, altså at vi har givet under middel for den, men vi vil jo gerne have den billigere end bare under middel, vi vil jo gerne have den mega billigt. 101.000 hedder det, hvis jeg kan sproge dansk. Der starter below average. Vi har givet 96, som stadigvæk er low price, men det er den høje ende af low price. Jeg synes også, den var dyr. Jeg synes godt nok, de der bud blev ved med at komme ind. Så vi har givet 96. En høj pris er 145. Men altså, det er så alligevel også 50.000, hvis vi kan sælge den for det. Det kan vi nok heller ikke, men... men whatever. Og så har vi den. Mazdaen. Den er jeg spændt på at se, hvad den kan. Vi fik den for 433, som er... Det er absolut i low price end. Fra 465... Nej! Nej, vi gav under... Car Sale Price Finder. Den laveste pris, som bilprisfinderen her har registreret, det er 465.000. Vi fik den for 433.000. Vi fik den under low price. Vi fik den helt hernede ud. Den er af skalaen. Og vi kan få... Det er lige før, vi kan doble vores penge. Faktisk lige præcis, hvis vi dobler prisen, så kommer den til at koste 866.800. 864.000, det er den absolut højeste pris. Hvilket også er for meget, men vi prøver sgu at gå efter de 800.000, som er i starten af det orange, og så kan de lige få lov til at byde den lidt ned. Selv hvis de byder den helt ned i 730, det er 70.000 under, så har vi tjent 300.000 på den. Så kan man fandme hurtigt lave noget kapital, altså rejsning her. Skal vi bare... Det er som om skiltene på de her superbiler, de er lidt weird. Skal vi bare lade dem stå en natten over? Du holder lige øje med dem, ikke også? Du sørger lige for, at der ikke er nogen, der kommer og tager nøglerne. Lad dem bare stå og brrrr. Og jeg har simpelthen glemt at låse. Rav, hvem låser os? Det eneste, der kan komme ind, det er måske lidt myg. Det er et godt nabolag. Der kommer sgu ikke nogen. Det er lige en dag, hvor vi har lavet minus en halv million. Vi har så til gengæld fået nogle biler. Hvad er det for nogle plakater, det med? Whatever. Det virkede ikke lige en fancy businessmans plakater. Var der egentlig car market i dag?
Yes! Baby, der er car market. Det kan jeg lige se. Jeg er stangleder lige nu. De står bare stadigvæk. Hvor meget benzin er der på dem? Nå, det kan jeg ikke tjekke, fordi de er til salg. Så der er car market. Jeg bliver nødt til lige at sælge dem her først. Altså, de der... Det er som om de der despawner. Kom der ikke også lige en kvinde, der bare teleporterede igennem her? Fed sko. Hvad så? Stop, vil du købe en... Altså, busstop, er det det, du kigger på? Det er altså ikke et, jeg sælger. Det er kommunens. Du kan ikke købe busstop. Eller det kan du måske godt, men jeg sælger det altså ikke. Jeg sælger bilerne her bagved dig, hvis det er. 50k for en Skoda Octavia. Du vil give 39. Ja, der kan jeg så fortælle dig, at du lige kan sutte en stor, fed hotdog. Fordi det... 45, så er det din. Boom. 666.000. The devil sign. Ej, det sidrer hele fingrene for at komme over til det der car-market. Jeg er spændt på, hvis der er to superbiler, så kan vi ikke købe det hele. Fordi at de koster nemt de der 400.000 stykket. Så har vi brugt 800.000, og så har vi ikke råd til at købe resten. For så er der tit nogen, der koster 80, nogen, der koster 100. Jeg tror kun, vi kan købe hele car-market, hvis der er én superbil kun. Du står simpelthen og kigger på en Mazda. Du har også de hurtige briller på. Okay, 730 var det minimum, vi ville have for den. Fordi så tjener vi de 300.000. Den bliver simpelthen budt helt ned i 593.000. Og spørgsmålet er, om det er fordi, at taget her, soltaget, er damaged 16%. Ja, dørene er også lidt ilde. Og det kan I så ikke se fra mit webcam, men den er sgu ikke så... Den er lidt ilde tilrædt. Jeg tror i stedet for at bruge den hele masse, så ser jeg bare min ærlige mening, og det er 730.000. Og det er ikke sådan en pris, du kan tænke over. Det er prisen. Ja, og det vil du ikke, hvilket er fair, men så kommer du ikke til at købe den. Prøv at se, der er mange om budet nu. Du skal starte... Okay, hun starter på 674. Det kan jeg lide. Så siger vi 730. Det er prisen, fordi jeg vil tjene de 300.000 på den. Ej, hvor lækkert. Fedt. Og så har vi lige coupéen herovre. Det er altså også en lækker bil. 145.000, så er det din. Du vil give 117. 130 er absolut minimum, for jeg skal altså lave nogle skies på den her bil, okay? Tak skal du have. Okay. Hvad har vi nu? Wow, vi har 1,5 million. Hvornår fanden skete det? Det skete selvfølgelig i løbet af den her første lille halve time af videoen. Men tjente vi så ikke så meget? Startede vi ikke på 1,1? Har vi allerede tjent? Okay, vi kan selvfølgelig... Vi skylder noget tak til Mazdaen, fordi det er faktisk... Det kan godt være, at vi har lavet 400.000, men 300 af dem alene var jo sådan set Mazdaen, ikke? Så, den gjorde det godt. Nu er det fandme nu. Car market, kom så, mand! Okay, please. Kun én superbil, ellers så kan vi ikke gøre det. Én superbil, ellers så kan vi ikke gøre det. Den der, det er i hvert fald noget billig lort. Den, jeg kan se derovre. Den er billig lort. Det er en veteran, men den er ikke sådan vanvittig dyr. Hvad har vi mere? Det er bare sådan en familiecontainer. Der var en Porsche! Det bliver dyrt. Så det her lort her, mand, det er bare easy. Vi skal stadigvæk have en god pris, fordi vi skal virkelig spare pengene, hvor vi kan. 12.000. Jeg prøver at få den helt ned i 9, fordi vi bliver nødt til bare sådan at... Wow! Jeg har ikke mere tålmodighed. Nej, vi må ikke miste den. Ej, jeg bliver nødt til at byde 11. Fordi hvis vi mister den, så kan vi jo ikke klare den her challenge her, hvor vi køber det hele. Og så har jeg slet ikke tænkt over. Hvis der er en, der på et tidspunkt mister tålmodigheden. Nej, vi kan altid købe den på prisen, selvom de mister tålmodigheden. Er det ikke sådan? Det kan man altid. Så det var en billig bil. Så har vi en Fiat. Det er også noget billigt noget. Det. What the fuck? Hvad? Som jeg sagde, jeg kunne godt se, det var en veteranbil. Det er en 75'er. Men 232.000! Ej, vi kommer til... Ej, det tror jeg sgu ikke, vi kan. Den skal eddermame bydes ned, den her. Jeg har faktisk lyst til at sige 160. Altså, vi skal virkelig byde den her ned. Vi bruger alt for mange penge på det her. For jeg ved, der står en Porsche lige ved siden af. Hvis du fortsætter med det der, så vil jeg ikke kunne kontrollere mig selv. Okay, vi prøver at byde lidt højere her. Ej, vi bliver nødt til at gå lidt højere endnu, fordi vi må ikke... Please, jeg vil bare gerne have lidt rabat. Nej, nu kan vi ikke forhandle! Han sagde nej igen! Nej, han sagde nej igen! Og se, det er det, der kan ske. Og nu bliver vi nødt til at give prisen.
Nu er det ikke engang sikkert, at vi kan tjene penge på den. Ej, nu har vi givet prisen. Jeg skulle have startet højere. Jeg har allerede brugt 300.000 eller sådan noget. Åh, den her, det er heldigvis billigt. Det er en MG. Den skal vi gerne have for 49. Det er der omkring, jeg godt kan lide. Ej, vi blev for lavt på den der. Jeg tror, vi har ødelagt det hele for os selv, fordi den her... Vi fik ingen rabat på den. Vi fik ingen rabat på den. Det er så dumt. Vi har spildt i hvert fald 40.000 på den her. Nu må vi se. Og her kom Porsche'en. Det vidste jeg godt. Den var der. Den nåede jeg lige se halen på. Bagenden på. Som faktisk er billigere end den der. Igen, vi er faktisk tvunget til ikke at må byde for lavt, fordi vi skal have rabat. Ej, han forventer også noget mere. Okay, 115. Please, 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 please. Yes, okay, der fik noget rabat i det, men så sparer vi nogle penge. Vi er nu snart ned på 1 million. Det her, det er noget billig lort. Den har vi lige kørt i. Det er pickup trucken fra Dodge. Den koster 18. Jeg er meget spændt på, hvad der står på den anden side af det her car marketplace her. Jesus, jeg håber, jeg liker den her video, ladies and gentlemen. Okay, 16. Det er fandme et godt tilbud. Den koster 18. Kom nu. Ja. Så sparede vi lidt der. Men igen, så sparede vi 2.000. Det kan være fuldstændig lige meget, fordi vi smed sådan 40 på den der ned eller sådan noget. Nej, en pickup mere. Easy money. Easy money. Det er jo mega billigt. Den vil du kun have 17 for. Vi byder 15,5. En lidt billigere pickup. Og den får vi bare med det samme. Vi får sat mig også noget XP her, mand. To pickups. Hvad har vi så næste i rækken her? Det er en Audi TT. Jeg er snart ned under 1 million nu. Audi TT, hvad er det? Er det 30 eller sådan noget? Det var det. 33, jeg vil gerne give 26. Nej. Vi bliver så gå rimelig meget op her. 29, vi skal bare have noget rabat her. Det er alligevel 4.000 i rabat. Okay, hvad har vi så? Hvis der kommer... Det var så en Porsche mere. Okay, jamen, så kan vi godt gøre det. Med mindre, der kommer et eller andet helt... Fordi hvis det her, det er den dyre, der står herover. 143, og jeg vil bare gerne give 120. Prøv at lade være med at byde for langt under. Yes, en Porsche. Vi har stadigvæk 900.000 at gøre godt med, det kan vi godt der. Yes, det er noget skrald det her. Det er noget rigtig skrald det her. 9.000, det er ingenting. Så... Vi siger 8.000 lige ud. Får en masse XP her. Thank you. Det er sådan en... Er det sådan en Mustang? Ja. De er heller ikke specielt dyre. 37. Vi byder 31. Og så gjorde vi det sgu. Der er kun én bil tilbage, og den har vi råd til, uanset hvorfor den er. Yes. Og det er bare sådan noget skrald her. Ford Focus. Alright. Jeg var lidt bekymret i starten. Der synes jeg godt nok, at det så lidt peber ud det hele. Men jeg skal eddermame lov for, at bilerne de også faldt i værdi. Hun simpelthen brugte om prisen, fordi de er 4.000 eller andet. Men hvor fattig er du? Det var det. Ladies and gentlemen, vi har købt hele car market. De burde sådan set bare... Altså, gå hjem, alle dem der står her, fordi vi ejer nu bilmarkedet. Det er nu vores bilmarked. Vi ejer det. Vi har købt alt, der er han på pladsen. Vi mangler bare lige at købe dig. Hvad koster din hotdogstand? Jeg kan også lige købe jer. Ikke? Så kan I tage en bikini på og gå med et skilt over hovedet. Så kan I være nummerpiger. Så laver vi celebrity ved YouTube boxing event herinde. Okay, jeg har stadigvæk næsten 900.000. Det var godt nok noget billigere, end jeg lige troede. Men jeg gav godt nok alt for meget. Jeg glæder mig så meget til at se den der price finder for vores... den der... Det var sådan en... Jeg er ikke sikker på, at jeg nogensinde har ejet den før. Det var sådan en veteran Fiat. Det var fandme weird, man. At den var så dyr. Og jeg gav prisen. Så man ved bare, at jeg kan ikke få en skid for den. Jeg kan bare ikke få en skid for den, man. Fordi jeg gav prisen, som den store idiot, jeg er. Nå. Det kommer til at tage lidt tid at få alle dem her ind i stallen, som man siger. Men det, sådan er det. Sådan er det at være car dealer, man. Ja.
Var det egentlig ikke den her, der var så pisse dyr, mand? Ah, men gud, jeg tør næsten ikke gå ind og kigge på computeren. Jeg tør næsten ikke gå ind og kigge. Ah, men fy for helvede, mand. Jeg tror bare, vi har lavet en dårlig handel der. Den er faktisk flot, den her. Der er lige en lidt mere afstand her. Der må gerne lige være lidt mere luft, tænker jeg. Ja. Og så var der de to herovre. Ja, der var Porsche. Den fik vi så sådan rimelig penge, gjorde vi ikke det? Altså, jeg vil jo faktisk sige, at vi med lidt held kunne gå fra 1,5 million til 1,8 millioner nu. Men jeg er bange for... Altså, de fleste af pengene, de er jo bundet op i den Fiat der. Og den har vi ikke rigtig tjent penge på, tror jeg. Det kommer vi ikke til. Fordi vi fik den alt for dyrt. Åh, fandme en god parkering, det der. De er så fede, de her Porsche. Det er virkelig en fed bil. Det kan også være grineren at bare være sådan en... Du ved, for eksempel hed Porsche, eller hed Ferrari. Og så bare kun købe dem. Kunne det ikke være grineren? Bare kun købe... Det kan også være en rimelig vild udfordring at køre. For eksempel at bare kalde vores butik for Porsche, og så bare kun have Porsche til salg. Eller lave sådan en rød Ferrari-butik eller sådan noget. Det kunne også være ret sejt. Dodge pickup truck. Så skulle der gerne være 5 biler, ikke? Er det ikke korrekt? Jeg ved, der kan være 3 på tow truck pladserne og så 2 i værkstedet. Nu har jeg virkelig placeret dem med... den går næsten helt ind til hækken. Og alligevel stikker den længere ud, end de andre biler gør. Det er bare en kæmpe bil, den her, mand. Wow. 1, 2, 3, 4, 5... Ah, vi kunne godt have stillet Porsche og den her pickup. De kunne godt have stået tættere. Men det er 5, 6, 7, 8... Der kan godt stå 9, hvis man parkerer dem pænt. Den her Porsche og pickup, de står med lidt afstand. Ja, nu er det sådan lidt... hvad sker der, hvis jeg ikke når at hente mine biler? Altså, inden der er market igen, mister jeg dem så bare, eller hvad? Det kan sgu da godt tage noget tid for mig, det her, mand. Jeg burde faktisk have kørt en bil hjem, i stedet for at tage bussen. Så vi bruger 3 tow truck pladser her, så bruger vi... Ja tak, ja tak, det passer nu. Repair bay 1, repair bay 2, og så kan vi selv køre selvfølgelig Porsche. Altså, jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes virkelig, det kunne være sjovt at lave sådan en Porsche-butik. Vi har allerede 2. Bare fylde hele parkeringspladsen op med Porsche. Og der er sgu da sådan noget... Tjuf! Der er sådan noget hissigt noget i. Ups. Jeg elsker den der kæmpe store spoiler. Den kan altså noget. Der. Det er godt nok en stor pickup, den der. For satan, det er en stor bil. Alright. Det, prøv at overveje, hvis vi fik XP'en for at... hvorfor er der lys på den der? Hvem fanden har tændt den? Den foran der. Så I det? Bremselysene var tændt på den. Bremselysene var tændt om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der kan godt stå den nummer 8 der. Og igen, hvis så vi parkerer dem pænt. Så der kan godt være 9, det kan der. Så 9 biler på hver side, det er 18. Så kan man selvfølgelig placere dem også i midten og sådan noget. Jeg synes bare ikke... den lyder ondt, den her Mustang. Men jeg synes bare ikke, at man skal have nogle biler i midten. Det synes jeg, der man går og kigger. Så skulle der stå en bil i midten, som var sådan en psykopatbil. Måske, det kunne man godt. Men er det ikke meget godt med 9? Det tror jeg, det passer meget godt. Den lyder godt nok ondt. Jeg kan ikke engang komme ud her. Hvad sagde den? Ja, og igen. Parkerer man så lige lidt mere tæt, så kan det godt være 9. Jeg har aldrig nogensinde haft... Ej, der var den dag, vi købte alle biler i neighborhood. Kan I huske det? Der havde vi fandeme også mange biler. Men det var bare på meget mindre plads, så det så bare vildere ud. Jeg ved sgu ikke, hvor mange vi havde der. 10 måske? 9? Det har vi sådan set også nu. Nu har vi 9 med den her. Jeg kan ikke huske, hvor mange vi havde, dengang vi købte hele nabolaget. Men det var virkelig hissigt. What? Er den dør der okay?
det er sjovt, hvordan det spillet sådan loader. Der er sådan et eller andet med altså renderingen af de der. Det ser lidt sjovt ud. Det har også lagt mærke til, når man er inde i byen, i neighborhoodet, så når du er langt væk fra hus, så ser det ud, som om de sådan faldet helt sammen. Og så lige snart du kommer sådan in range, så bliver de sådan loaded og pæne. Men det er nok for, at spillet er lettere, at det ikke er så hårdt for computeren. Så lige snart man kommer på afstand, så er tingene jo bare ikke særlig pæne. Prøv at se den hvide bil dernede nu, sådan som den ser ud. Mega weird. Og så kommer vi tæt på. Og så bliver den sådan pæn. Jeg ved godt, det er sådan, det er i alle spil, at jo tættere man kommer på, jo mere sådan loader spillet, men selvfølgelig skal den ikke have renderet 100% perfekt, perfect, clean, hele neighborhoodet derovre, når vi ikke er der. Det er jo åndssvært at bruge kræfter på det, men den burde stadig gøre det sådan, at når man i hvert fald nærmer sig, især fordi spillet er jo så grafisk ikke krævende i forvejen. Ej, har vi helt seriøst arbejdet hele natten? Jeg synes, der begynder at blive lidt lyst nu. Kan det passe? Blev der lige lidt lysere? Har vi arbejdet hele natten, eller hvad sker der? Er det okay at parkere oven i dig, hjemløs mand? Har vi søgt arbejdet hele natten? Jeg synes lige, der blev lidt lysere. Jeg ved sgu ikke. Jeg tænker, at vi lige kan smide dem her op. Vi kan også lige tjekke, om vi har nogle regninger. De er altid sådan lidt træls, når de kommer. Især når man begynder at tjene så mange penge, som vi gør nu, så er det tit sådan, at så regningerne, der kommer, det er sådan noget sådan 100.000, 200.000. Det er fandme mange penge at skære med. Det her, det her var en af de der billige station wagons. Den høje ende, det er cirka 15-16.000. Jeg vil gerne sådan lige i begyndelsen af det orange dernede. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvorfor det er, at logoet er mig. Det er det, min gamle avatar, der vender på hovedet. Det synes jeg er mærkeligt. Her var den Fiat der. Vi har fået den for 232. Det er faktisk lige nøjagtigt inden for lower price. Så det er ikke fordi, vi er blevet helt røvrendt. En udmærket pris vil være 340.000. Måske 335.000 lige i begyndelsen af det orange. Hvis sådan bliver budt ned i 300, så har vi stadigvæk tjent 70.000 på den. Altså det er jo ikke dumt. Jeg gider altså ikke til at tage billeder af alle dem her. Her er der den klassiske MG'er. Det er virkelig en bil, man hurtigt kan flippe for nogle penge. Det elsker jeg. Her er vores store Porsche, vi fik for 115, hvilket er 50.000 under the lowest price. En høj pris for den er 300. Vi kan mere end fordoble prisen, hvis vi er heldige her på den her Porsche her. Det er det, jeg siger, vi skal have en Porsche butik. Porsche, ikke også? De kan noget. Dodge pickup trucks. Hold kæft, en ligegyldig bil, mand. Altså, hvis jeg skulle lave penge, så skulle jeg aldrig nogensinde købe dem. Der er ingen penge i dem. Så ligegyldig en bil. Her har vi Porsche nummer 2, som vi fik for 120.000. Og den kan altså potentielt sælges helt op imod 300. Det er jo fuldstændig sindssygt, så mange penge vi kan lave. De der Porsche, det er altså bare kæft, man kan lave nogle penge på dem. Det er altså godkendt. En Mustang, den kan man også få helt op til 60.000. Og så en Ford Focus. Vi kommer faktisk til at lave en okay røvfuld penge her. Det gør vi faktisk. Vi kommer faktisk til at lave en okay røvfuld penge. Nå, lad os få lukket butikken og få noget søvn. Vi ses i morgen, Mr. Homeless Guy. Der er en ny dag i morgen. Og hvem ved, hvad der sker i morgen? Det kan jo være, at der er en auktion eller et eller andet. Eller car market igen. Jeg sværger. Hvis der er car market i morgen, så køber jeg hele lortet. Det gør vi altså. Hvordan har jeg allerede tjent penge i dag? Har jeg tjent flere penge, end jeg har købt biler for i dag? Sygt nok. Til trods for, at vi har købt hele car market. Nå, nu har vi ubetalte regninger. Og der er ingen events i dag. Det gider jeg faktisk ikke. Det kan jeg bare mærke. Det kan jeg mærke, at jeg har fået det forkerte ben ud af sengen i dag. Det gad jeg faktisk slet ikke. Jeg gik bare i seng igen. Okay. Car marketplace er åben. Jeg burde sgu da egentlig have en bil. Det er sgu da min indkørsel, den her. Jeg burde altså have en bil, jeg selv kørte endnu. Ja, det skal vi altså til at have. Men det er bare fordi, jeg er sådan nær i røv. Fordi jeg er sådan lidt. Jeg vil ikke købe en bil uden at sælge den videre. Fordi jeg er businessman. Jeg gider ikke køre rundt i en bil til 500.000, når jeg kunne sælge den. Ja, han har godt nok lidt travlt med at gøre rent ham her. Simon, gør du den her bil ren med en sort sæk? Det er fandme weird. Hvad er det, du laver med den sort sæk? Prøver du at lave et barn på den sæk der?
Hvad er du en sæk? Stop med at gøre det ved sækken! Ingen gang sådan en sæk, der har fortjent at blive behandlet af sådan en sæk som dig på den måde. Vil du lade den fjat være nu? Den er ren. Den er ren, når jeg siger til dig, den er ren, mand! Vil du stoppe? Vi åbner butikken. Jesus Christ. Jeg sværger, det kunne faktisk være en syg videotitel også. Jeg køber hele Car Market 2 gange. Det kunne fandme være en hisse videotitel. Vi køber hele Car Market 2 gange. Vi har masser af, det kommer selvfølgelig an på, hvor hurtigt vi får solgt de her biler, men jeg har brug for flere penge at tage med over på Car Market, tror jeg. Åh nej, vi har sgu da regninger. Ja, det kunne nemt være 100.000. De er virkelig pisse i de regninger, vi har nu. Det er sjovt, der står ikke engang, hvad det er for nogle regninger. Der står bare regninger. 100.000. Ej, der står selvfølgelig employees og sådan noget. Hold kæft, der er mange kunder nu. Du kigger på Porsche'en. Jeg vil altså gerne have op imod de 300.000. 232.000. Det er simpelthen ikke seriøst. Det er simpelthen ikke seriøst. Jeg tænker, 260.000. Og så får du den simpelthen ikke billigere. Okay, det tog han også. Det er fedt, det er fedt, det er fedt. Hvad kigger du på? MG'en, det er min moneymaker. Det er simpelthen så nemt at lave penge på dem. Du vil give 70. Jeg vil have 85. Og hvis jeg får det, så har jeg næsten dobblet mine penge. 83. Men jeg kan godt få det for den, tror jeg. Så jeg gider ikke høre mere brok for dig. Nej, så kan du. Prøv at se, der står en anden der og vil købe den. Jeg tænker altså, det er vigtigst. Oh my god, der er sgu da nogle stykker, der gerne vil købe fjerten. Jeg tænker, det er vigtigst, vi lige bruger vores energi der, hvor der er flest penge at tjene. Det er bare overhovedet ikke fjerten, det her, er det det? Det er det faktisk overhovedet ikke. Den kan du bare lige få. Hvor fanden er fjerten? Jeg tror, du var veteranfjerten. Nå nej, det var sgu da en af de første biler, vi satte ind. Du vil give 35 for en Audi TT. Du kan få lov til at give 41, okay? Altså, det er en Audi TT. Er du klar, hvor mange damer, du kommer til at lave den her? Okay, 40! Men så skulle du også pisse af nu. The price is bothering me. Dit ansigt is bothering me. Der er faktisk ikke nogen, der kigger på fjerten. Så har vi en her, der kigger på noget. Der kan gerne købe auktionshuset over eller et eller andet. Endnu en station wagon. Det er sådan, jeg sælger den for 16. Jeg vil kun give 14,5. Jamen whatever, så tag den. Altså, jeg har ikke tid. Altså, hver gang jeg skal forhandle med dig, så taber jeg penge. Fordi jeg spilder tid. Det er sygt, det her. Prøv at se sådan en MG her. Han vil give 79. Ej, og nu ender han med at give 85. De er så sygt, så mange penge, man kan tjene på de MG'er der. Det er virkelig nemt. Ja, whatever. Tag den. Mustang. 60.000 har jeg sat den til. Og det ved jeg godt, det er lidt pricey. Du vil give 47. Det synes jeg ikke er helt tosset første bud. Jeg går ned til 55 her. Ej, okay. Det er også en... Altså, hvad er det, I står og kigger på derovre? Gmail kind of guy. Hvad sker der her? Uh-oh. Nå, jeg skulle lige sige, at jeg har et bud på fjatten, men det er så bare den hjemløse. Nej, der står sgu da en her. Gmail, hvad så? 270 har du budt den ned for 335. Jeg gad godt, at 300 er lige ude. Kan vi sige det? Det gør der altså på, at vi ikke kunne. Han gik simpelthen, eller hun, eller hvad det var, gik simpelthen bare midt i vores forhandling. Så er der Porsche'en her. Den bliver godt nok skambudt lidt på her, synes jeg. Vi har sat den til 300. De vil give 226. 270, tænker jeg. Og så skal du holde din kæft. Den tror jeg sgu ikke, vi vil få solgt den her. Det gør vi heller ikke. Så går jeg altså lige tilbage til ham her med jakkesættet. Jeg ved, du har penge. Det er den her veteran Fiat her, den skal vi fandme af med. Han byder over 100.000 under. Vi giver ham 55.000 i rabat. Det var simpelthen ikke nok for ham. 10.000 mere i rabat. Nej, altså så kan du glemme det. Altså det er den, jeg har investeret allerflest penge i. Det her pengene skal ligge, hvis vi skal virkelig tjene noget. Det er på de dyre biler. Han starter på 290. Det kan jeg lige at se. Han har allerede budt mere, end hvad jeg forhandlede med ham den anden. Wow. Og jeg ender med at få kassen for den. Hvor er det fedt. Så har vi den sidste Porsche her. Og nu kommer vi faktisk til at lave rimelig mange penge. Okay, vi kommer faktisk til at lave vanvittigt mange penge. Hvad skal der for det?
Jeg tror slet ikke, vi ville tjene så meget, for jeg synes ikke, der var så mange dyre biler. Men alligevel, når man sådan plusser dem alle sammen, så begynder det at løbe deroppe. 265 for en Porsche. Jeg ved godt, jeg ikke lige har malet den og fyldt den op med benzin. Det burde jeg måske også gøre. Det er det mit sidste bud. 250, og det er bare for at komme med den. Der står nogle andre lige bag dig og kigger på den. Jeg synes, du skal tage og købe den bil der nu, ellers så ryger den. Tak. Pickup. 24.000. Hvad vil du give? 20, men det er så fint. Jeg vil bare gerne lige have jer ud af min butik nu. Jeg er næsten på 2 millioner nu. Det var det ikke det, jeg sagde egentlig? 1,9 kunne vi godt ende på med lidt held, hvis vi solgte veteranbilen for sådan okay penge. That is crazy! Så nu kan vi 100% købe Car Market igen og bare lave penge. Hvor meget XP har vi også lige fået? 190, mand. Nice. Skal vi gøre det igen? Vi gør det igen. Vi gør det igen. Lad os prøve at tage dem her. Første bil er en Citroën. Koster ingenting. Jeg har lyst til at bakke i prisen. 6.000. Whatever. Giv mig den. Giv mig den. Okay. Det er en... Er det en Q7? Nej, det er den der Panda-ting. 32. Der skal vi lige have prisen lidt ned. Jeg vil gerne give dig 26. Hvad siger du til det? Jeg synes faktisk, jeg er en flink mand. Du forventede bedre. Jeg vil gerne give 28. Tak skal du have. XP. Hvad er den næste? Det er en Citroën mere. Det er da nok det billigste carmarket, der har været. Nu er den køber bare for de 5.000 der. Det gider jeg ikke engang bruge det om. Buy 100 cars. Nice. Ej, okay. Det er en gammel BMW, den her. Den koster alligevel 44. Sygt nok. Jeg giver 37. Tilbyder jeg i hvert fald den hjemløse mexikaner. Altså indtil videre, der har det virkelig været det billige carmarket, det her. Ah, men hvad er det der? Altså, det er jo min favoritbil i hele verden, MG'eren. Hold kæft, du vil have meget for den. Hvordan fanden vil du have 62? Men der står godt nok, det er en station wagon. Det er sgu da noget andet end den almindelige MG5, er det ikke det? Det er ikke den almindelige MG5, så. Det er en stationcar udgave. What? Det kan jeg slet ikke huske. Hvad er den næste bil? Det er en Skoda. Skoda. Easy money. Vi byder bare lige 4.000 under stille og roligt. Det er ikke noget vanvittigt. Får jeg med meget XP her. Your border car. Wow. Kameraet er all over the place. Hvor er vi henne? Vi er her. Fed fælge. Og så har vi en Q7 her. 8.000. Det er så åndssvagt. Man kan få en Q7. Altså prisen på de her biler er nogle gange sådan helt hen i vejret. Okay, hun er sådan lidt sur på mig. Ej, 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 ej! Nej, jeg kom til at trykke 65.000! Jeg gav lige 65.000 for en bil, der kostede 8. Det synes jeg da overhovedet ikke er nederen. Jeg gav lige... Jeg gav sådan... 800% mere for bilen, end den var værd. Det fortryder jeg da ikke på nogen måde. Så har vi sådan en veteran en her. Altså det... Igen. Det håber jeg fandme godt nok, at jeg kan få nogle penge... Altså nogle billige penge for, fordi jeg... Eller købe billigt. Nå, det kunne jeg så også. Fordi jeg skal eddermame tjene nogle penge hjem, bare for at gå i plus nu. Jamen så åndssvagt. Jamen så åndssvagt, mand. Jeg er bare en idiot. Den kostede 8.000, jeg gav 65. Jeg vil have budt 6.500, så kommer jeg til at trykke et 0 mere. Til gengæld, et ligegyldigt carmarket, der var i dag. Altså virkelig ligegyldigt. Kan det passe, at der ikke var så mange biler i dag? Jo, det var der vist godt nok. Der er nok altid det samme antal. Men eddermame med et ligegyldigt carmarket. Der var ingenting. Jo, der var den der veteran Fiat, og det var det eneste. Der var ikke nogen Porsche, der var ikke... Tesla, de er egentlig ret sjældent. Det er langt siden, jeg har set en Tesla. Hvad fanden skill point? Har jeg købt nok biler til at... Hvad? Har vi levelet?
Men det giver selvfølgelig vanvittigt meget, når vi gør det der. Vi kan få super employees og en vaskerbilerne hurtigere. Vi kan også få en af alle dem hernede repareret. Ej, de koster 2. Get car fuel til en billigere pris. Få den malet til en billigere pris. Tune den billigere og sådan noget. Jeg tænker egentlig employee uses a car wash machine. Super employee. Nej. Nu har han sgu fået jakkesæt på den hjemløse. Jeg ved ikke hvorfor han permanent har en sæk altså koblet på sit navlehul. Det synes jeg så er mærkeligt. Men det er så åbenbart sådan han er. Der står også office is dirty. Er det fordi han er beskidt? Fordi han... Ah, men for helvede, mand. Jeg vil holde dem ind af den her gang. Så kan man gå uden for hækken og kigge ind. Altså, du synes ikke, du skulle smide den der sæk ud, eller... Nej. Altså, det må du også selv bestemme. Det er selvfølgelig dig, der er eksperten. Han skulle gerne bruge sådan en car wash pistol ting. Sådan en højtryksrenser et eller andet nu. Nej, det nåede jeg ikke engang se. Det kan være, vi lige skal prøve at tjekke ud på den bil her. Han skulle gerne bruge sådan en... Altså, er vi simpelthen opgraderet fra svampen til... Nice. Åh, det går også pænt hurtigt med at vaske dem nu. Very nice. Jeg synes, det er også noget, de skal kigge lidt på. Og vi vender lige den her sådan her, det er lige meget. Åh, jeg kom lige til at ridse lakken. Åh, jeg sidder fast. Oh my god. Det er altså også noget, de skal kigge på. For eksempel, nu har jeg taget det sidste skill point for min employee, så at han kan bruge den der car wash machine. I midlertid har jeg ikke engang selv unlocket. Jeg skal først unlock en hurtigere svamp for mig selv, og så kan jeg få car wash machine. Men det er så også klart, at det er sådan lidt sat dumt op, fordi at de tilføjede den her employee bagefter. Først så kunne man jo få svampen, så en hurtigere svamp, så en car washer, og så en hurtigere car washer. Og så bagefter så blev ham der employeen sat ind i spillet, så det giver også mening, at han kom bagefter. Men det der så skete, det er, at han har jo bare gjort den der svamp og car washer sådan lidt ligegyldig for mig. Fordi hvorfor skulle jeg bruge skill points på det her, nu når jeg har en ansat, der kan gøre det for mig hurtigere med en car washer, i stedet for at bruge skill points helt hernede, til jeg selv kan få en car washer. Fordi selvom jeg ikke har låst car washeren op, så har min ansat den bare automatisk. Så det er også sådan noget, igen det er en alfa, men det... Og det sjove er, at der er jo faktisk næsten lige kommet et nyt skill tree. Men det synes jeg nok lige, de skulle kigge lidt på. Synes du ikke, du burde gøre den der bil ren, eller hvad? Eller hvad? Det synes du ikke? Hold kæft, han er flabbet ham der. Det er godt utroligt. Hallo? Jeg ved ikke, hvilken meget fart den havde på. Hvad fanden er den siger? Den kan ikke engang rulle. En lortebil. Nå. Lad os lige få smækket de her biler ind. Jamen, jeg er faktisk sådan helt bange for, om vi overhovedet tjener nogen penge den her gang, fordi at vi netop har... Det er mega cool, han har den der car washer. Jeg er virkelig tvivl om vi overhovedet tjener nogen penge, nu når vi gav... Jeg ved ikke, hvor meget for den der åndssvage bil, mand. Det skulle også lige gå lidt hurtigt, og så kom der lige et 0 for meget. Og selvfølgelig var han sådan lidt... Om det kan vi da godt sige. Det var ikke sådan noget med... Hov, har du sat et 0 for meget? Kom du til at sige forkert, eller... Nej, det var bare sådan... Det kan vi da godt se. Tak skal du have. For helvede. Åndssvagt. Alright. Jeg ved, om der egentlig kunne være en auktion i morgen. Kan vi nå at få den med? Jeg tror nu... Nu har vi fået sygt meget XP for alt det her, vi har haft gang i. Men jeg kunne altså godt bruge nogle dyre biler nu. Så ville jeg hellere bare tage 10 XP en enkelt gang, men så til gengæld få en volddyr bil. Jeg kan mærke...
Spørgsmålet om det er det vi... Altså, nu ved jeg godt, jeg har sagt, at vi er sådan ved endgamet, og jeg ikke ved, hvor mange flere videoer, der kan komme. What the fuck? What the shit is going on, man? Hvad fanden sker der? Du skal stoppe at sprøjte mig i ansigtet, mand. Du sprøjter mig i hovedet. Tror du, jeg er Josefine Simon? Det skulle jeg ikke have sagt. Hvad... Det er fordi, de leger med vand, når de er nede i Frankrig. Det har jeg set. Anyways, lad os prøve at komme videre. Jeg tænker, nu har jeg jo sagt, at det kan være lidt svært med de her afsnit. Sådan, hvad skal vi lave næste gang? Og hvad skal et afsnit indeholde og sådan noget? Der er det bare at sige. Jeg tror, jeg har en god idé til næste afsnit. Og det er simpelthen bare at købe dyre biler. Bare køb dyre biler. Ikke? Kunne det ikke give mening? At vi bare laver en... Altså, vi prøver at fylde butikken op med dyre biler. Jeg ved godt, at vi ikke har penge til at fylde den op. Men lad os se, at vi kan få en superbil for en halv mil. Så kan vi også godt få fire. Når vi har solgt alt det her, så skulle vi gerne komme på 2 millioner. Nu ved jeg godt, at jeg har givet lidt for mange penge for en bil, men... Vi skulle gerne kunne komme op på 2 millioner, når vi har solgt alle de biler her. Sådan. Så er de sgu blevet parkeret godt og grundigt. Altså, er det den her... Lortebil? Hvad er det, den siger? Hold kæft, en lortebil. Jeg vil selvfølgelig også lige betalt regninger og sådan noget. Og det er lidt dyrt, det hele. Men det skulle vi altså gerne, gerne kunne. Hov. Kom op på de der 2 millioner. Og når vi så har gjort det, så jeg sætter lige prisen på de her bad boy biler her. Og når vi har gjort det, så kan vi alligevel købe... Hold kæft, mand. De her ligegyldige biler her, altså de koster jo ingen penge. Det er sådan lidt, hvorfor er det overhovedet, jeg køber de her biler? Det er selvfølgelig på grund af, at det var en udfordring, for jeg tjener fandme ikke nogen penge på dem i hvert fald. Ah, så hjælper det lidt, når man lige får sådan en MG'er der. Den var alligevel også noget dyrere end den almindelige MG'er. Det griner nok, der findes 2 af dem, det har jeg slet ikke set. Men... The disrespect. Her er den. Det var en Q7'er, jeg købte for 65.000. High selling range for den, det er 12.000. Ja, jeg har så lige givet det 5-6 dobbelte. Det giver mening. Om at holde kæft sådan svært. Jeg synes til gengæld også, at det er meget, meget disrespectful, at de har sat en Q7 til de penge. Altså, det er jo en volddyr bil i virkeligheden. Så jeg ved ikke lige, hvad det er, de har haft gang i. Det er jo virkelig en dyr bil i virkeligheden, en Q7. Sådan en rigtig direktørbil. Og det er med disrespect, at de har sat den så billigt i spillet. Men I kan godt se, hvor jeg er ved at være nået til. Jeg gider engang parkere de der biler der, altså. Det gider jeg simpelthen ikke engang. Jeg synes virkelig, det smadrer, at der står, mit office er dirty, fordi min ansat løber rundt med en sort sæk på maven. Hvad fanden skal jeg gøre? Altså, det er helt retarderet. Hold kæft, en idiot, mand. Amen. Sådan en spade. Der er sgu auktion i det. Ved I, hvad det betyder? Det betyder, at vi skal eddermame have solgt nogle biler. Og det er tidligt på dagen, der er auktion. Det er tidligt på dagen. Ja, så vi skal eddermame have solgt nogle biler hurtigt. Vi skal virkelig have solgt nogle biler her. Hold da op, det vælter bare. Jeg har lige åbnet butikken. Hold nu kæft, mand. Der er allerede 4 kunder inde. Det er sgu da veteranbilen. Det er den dyreste bil, der var. Det var den Fiat igen. Og han starter på 297, som er en rigtig fornuftig pris. Vi går ned til 325. Og det tager han. Okay, er det dig, der står og sprøjter med vand igen nu? Tag nu den sæk af maven. Du kigger på en Audi Q7. Ja tak, den koster 65.000. Det er i hvert fald det, jeg har givet. Nå, du kan så give 8.000. Ja, det synes jeg ikke er helt det, jeg gav, men okay. Ej, men så irriterende. Så irriterende, mand. 9.000, og så er det kraftedeme også mit sidste bud, mand. Nu holder du en kæft. Og det er kun fordi, jeg skal af med det lort her. Skoda til 50, så hvad vil vi have for den? 40 i hvert fald, hun giver 43. Så synes jeg faktisk bare, vi skal af med lortet. You sold 100 cars. Lækkert. Og det er BMW'en herovre, du kigger lidt på. Jeg har sat den til 84, så jeg skal i hvert fald have 75, tænker jeg. Du byder 66. Du får faktisk mit sidste bud som det første bud her. 75, bum. Tak skal du have. Vi tjener sat med nogle XP og penge points. Her er den der MG Station Wagon. Det er lidt sjovt, men det er sgu ikke fordi der blev budt ret højt på den. Men det skal også igen siges, i den her video,
der har vi ikke, vi har fået vasket alle bilerne, fordi det gør vores ansatte. Men vi har jo ikke repareret eller malet nogen af bilerne. Og det gør jo også, at vi simpelthen ikke kan få de penge, vi jo nok gerne vil have for bilerne. Det er sgu ikke meget, vi tjener på den her MG her. Ej, ej, nu er det for meget. Så sælger jeg den til en anden. Jeg håber, eddermame, du har et bedre bud for ham, der han skambede den. Nå, det er en helt anden bil, du kigger på. Det er station wagon. Nå. Hold da op, der er mange, der står og kigger på den der Ford Focus. Jeg satte den til 11. Jeg vil give 9. Det er simpelthen ikke min tid værd at stå og bruge dem 2.000 kroner. Det gider jeg simpelthen ikke. Især ikke. Ej, på den. Vi har slet ikke lige holdt øje med, hvornår begynder auktionen? Klokken den er... den er 20:10. Der er lige over en time til. 40.000... 36.000, ja. Vi er faktisk allerede nået i 0 igen. Så I ved, worst case, så tjente vi de samme penge ind her. Her er station wagon. Det er den, som... Jamen, hvor er det sindssygt, vi kun er gået i 0. Så ved man også bare, at det har været en virkelig sløj omgang. Nu har vi solgt det hele. Jeg tror, vi har lavet 100.000 i bedste fald. Er det ikke sindssygt, fordi at vi har ikke lavet meget mere end 100.000? Det er sindssygt. Hvis vi overhovedet har lavet 100.000. Ja, det var ikke så godt med den der Q7'er der. Men der må vi sige, der har vi været rimelig gavmild. Men nu... Der, ved I hvad der kunne være fedt? Jeg fik lige en idé. Jeg kom lige til at tænke på det her græs her, som er sådan helt nyslået fodboldbaneagtig. Man kan næsten se, hvor den har kørt, ikke? Hvad hvis de lavede sådan et sumpområde herude bagved? Sådan en rigtig... Sådan en billosseplads, hvor der bare sådan nogle... Altså lidt ligesom, at det han har ham der over scrapyarden med biler. Men så kunne man gå ud, og så kunne man byde på bilvrag. Og så en gang imellem, hvis man er virkelig heldig... Og så en gang imellem, hvis man er virkelig heldig, det er en coupé, så kunne man finde en eller anden gammel Ferrari eller Porsche, som bare var mega skadet, og der var ikke nogen dæk på, og den skulle laves og sådan noget. Og så hvis man havde sådan forskellige... Det kunne også være et skill tree i sig selv, at man kunne restaurere biler, altså istandsætte biler. Simpelthen, hvor man ikke må bruge mekanikeren derover, men man selv skal sætte dem i stand. Og så skal man have nogle skill points, og så skal man bruge noget tid på det og nogle penge på det. Måske skal man ud og købe delene til bilen. Men det kunne være fedt, sådan et eller andet helt ud, langt ud på landet, hillbilly bilvrag. Altså sådan en losseplads, sådan et skrotværk. For biler, der skal skrottes. Er det den fjerde igen nu? Det er det. Fordi så kunne man tage derud hver dag, og så er det sådan forskelligt, hvorfor nogle biler, der spawner derude. Der er selvfølgelig også rigtig mange af sådan nogle ligegyldige Citroëner og billige Toyota'er derude, men sådan en gang imellem, så spawner der sådan noget virkelig sjældent, som man så skulle få øje på. Man skulle finde det sådan lidt Pokémon-agtigt, ikke? Og så skulle man istandsætte det. Det bliver spændende at se. Altså, jeg begyndte at spille det her spil i juli, begyndelsen af august, tror jeg, måske lidt før. Og allerede nu, bare her, deres roadmap for august er jo helt vildt. De har lige lavet et nyt skill tree, de har lavet drag racing, der kommer et nyt kontorsystem, der kommer nye biler. Det er bare i august. Så hvad sker der så i september og videre frem? Altså, det er under hissig udvikling, det spil her. Det er fandme en billig Fiat, er det ikke det? Hvad gav vi for den sidste, hvis er en bil? Jeg køber jeg hele pisse nu. Jeg byder bare lige den her bil op hurtigt. Jeg byder bare 17 hver gang her. Jeg tænker, jeg bare køber hele lortet. Vi har jo pengene til det. Wow, der er simpelthen ikke nogen. Jeg byder simpelthen for aggressivt. Er det en Audi, eller hvad er det? Det er det. En A5. Ja. Så vi slutter videoen med bare lige at købe hele auktionshuset også. Men det er også nemt nok, der er nogle superbiler. Også lidt kedeligt. Det kunne der også godt lige have. Der kunne godt lige have været en Lambo eller en Ferrari. Eller en RX-8 eller et eller andet. Det her, det er bare kedeligt. We need some quality. Boom. Men det er 40 XP. Og vi er allerede godt op i den næste level her. Og vi skal nok få solgt dem her. Det er ikke det, der er et problem. Så jeg håber virkelig, at I liker den her video. Jeg håber, I stadigvæk synes, det er hyggeligt. Og så ses vi
i den næste video, hvor jeg tænker, igen som vi har snakket om tidligere, er vi ved at være færdige med den her serie, kan der være flere afsnit, indtil der i hvert fald kommer en ny update. Når de opdaterer, så kan vi helt sikkert sagtens lave noget content på det. Men jeg vil faktisk sige ja. Jeg var lidt mere negativt stillet over for det for et par dage siden, for jeg var sådan lidt, nu har vi købt de dyreste biler, der er i spillet, vi har solgt dem videre, vi har prøvet Drag Racing, vi er sådan... Hvis vi skulle spille spillet nu, så er det bare for at lave flere penge, men vi kunne ikke sådan rigtig lave noget nyt som sådan, vi kunne bare lave flere penge og gøre det samme og det samme og samme. Men jeg er blevet lidt mere positiv her på det sidste, fordi at I har skrevet nogle gode idéer til, hvad jeg kunne, sådan udfordringer og ting, man kunne gøre og sådan noget. Der var faktisk også en, der skrev, at jeg kunne prøve at få alle achievements i spillet. Det har jeg ikke gjort i mange år. I gamle dage, der gjorde jeg det på Xbox. Det er faktisk lidt sindssygt. I gamle dage, der kunne jeg faktisk finde på at spille et helt nyt spil, jeg lige havde fået. Og så udelukkende spille det bare for at grind achievement points på Xbox. Er ikke sindssygt? Trophies, som det hedder på PlayStation. Det var bare sådan, det gik jeg bare op i at få mange achievement points. Så det var også noget, man kunne gøre, fordi Steam har jo også sådan et achievement point system. Smækker lige den her ind. Jeg ved faktisk ikke engang sådan... Kan man se det på pointbutikken? Guider. Præstationer. Og jeg har alligevel 32 ud af 54. Kan man se dem så? Kan man se dem, man ikke har? Nå her. Så hvad er det her? Nå, hvorfor nogen har jeg ikke så? Låste. 52 biler, fix 50 biler, 200 biler, mal 50 biler, selv 10 vragdele. Det har vi sgu da gjort. What? Vasket 10 biler. Det har vi sgu da... Nå, det er måske ikke det samme som at gøre det med svamp. Jo. What? Jeg har sgu da vasket sygt mange biler. Brændstof til 10 biler, 50 biler, 100 biler. Master Drifter. De er meget enkelte, dem her. Nå, så skal man også vinde løb. Det er sjovt. Win 10 races. Der har jeg vundet 5. Win 100 cars. Nå, vind 100 biler. Okay, den er svær. Det tager lang tid. Sygt nok. Okay. Så der er nogen tilbage. De er sgu også svære, nogle af dem. Men tak fordi I har set den her video. Jeg håber, I vil like. Jeg vil i hvert fald lige sørge for at få savet, for det har sgu været noget af et afsnit. Og så ses vi i den næste video.